Hej og velkommen til Simple One. Den her gang sidder jeg med et Anatolia 19-tommer Emotion Light Crash. Lidt af et herrebækken. Stort dejligt crashbækken. Men jeg er jo ikke tykkere end, at det er et blødt at spille på stadigvæk. Det er et light crash, det her. Profilen er sådan rimelig neutral. Den krummer hverken specielt meget eller specielt flad. Så det er godt all-round crash, det her. Jeg vil sige, at det har ret gode ride, light ride egenskaber, så det kan det sagtens bruges til. Vægten på det her bækken, det er 1604 gram, og serienummeret er A11569. Det kan blive dit. Du kan købe det her på Simple One.